en ned, en ned. Det er rosten dernede. Ram! Der er skudt lidt! Modtaget, jeg rykker frem. Så jeg fik vels fra. Lige foran dig. Der er ikke en sniper helt foran. Klokken 11. 30 meter. Nej, klokken 11. Lige ud, lige ud. Så er det godt. Den går det. Ja, helt derovre, men det er sådan, at han ser lige ud, mand, til ryg. Godt skud. Der står en sniper også der til højre, langs træen, og se. Se, så skal vi skyde derovre. Ja, det er enden, da hans hoved skal op, tror jeg. Du kan se ham. Her er en sniper. Okay, til højre for ham. 5 meter er der en mand, der står. Sådan derfra. Gå helt tilbage, så langt du kan. Bagved der bus der, prøv at se. Vi skal det. Så er det bedre dækning. Så vil den bare komme frem.
get down on the ground!